Denne video, du skal se om lidt, handler om tilblivelsen af en billedbog, der endte med at blive en prisbelønnet bestseller. Fotografen Dieter Betz, som har arbejdet med film og fotografi lige siden han var 10 år, fortæller her om sine oplevelser med fotografering af bjørne i Alaskas vildmark 7 somre i træk. Videoen er blevet til i samarbejde med produktionsselskabet Waveland Multimedia, som har stillet studie, udstyr og redigeringsteknikker til rådighed. SDF ønsker god fornøjelse med filmen. Velkommen til mit verdensrum. Det er her, jeg arbejder som fotograf. Det er her, jeg skriver mine bøger. Og så har vi den her bog, som blev resultatet af 7 sommer i Alaskas vildmark. Og den har virkelig gjort lykke hos mange børn. Det var aldrig nogensinde planlagt som en bestseller, men det blev den. Men lad os se på, hvordan sådan en bog kan blive til, og hvor vanskeligt og hvor svært og hvor sjovt det kan være. Når man skal ud og fotografere bjørne grundigt, så skal man faktisk bruge temmelig meget tid til at sætte sig ind i bjørnenes adfærd. Fordi der er nogle ting, man absolut ikke må gøre. Man må ikke kigge en bjørn i øjnene. Og det kan man altså meget hurtigt komme til, når man følger bjørnenes spor, som er utrådte gangstier, som nogle gange trådt en meter ned i jorden, som man bliver nødt til at følge, fordi der er tæt bevoksning på begge sider. Det er jo en ensrettet vej, at der er modgående trafik i form af en bjørn, og hvad gør man så? Jamen så forsøger man at kravle ud af den der stige, og trykker sig med benene ind i buskaget, og så lader bjørnen gå forbi. Så tæt på, at man kan lugte dens dårlige ånde. Og man skal lade, som man kigger et helt andet sted, man skal ikke se på bjørnene. Man kan bare se, når man så lynhurtigt kigger op, at den holder øje med en, mens den går forbi. Men det er altså virkelig tæt på. Så sætte sig ind i bjørnenes adfærd er en meget, meget vigtig ting. Man løber ikke fra en bjørn, fordi den løber 70 km i timen. Det kan man ikke løbe fra. Og den er vant til at klatre i træer, og så man bliver stående, og som Larry sagde, og det hele er der på engelsk, stand your ground. Man bliver stående, hvor man står, og det respekterer bjørnen, medmindre den vil absolut i kødet på en, så er det nede på jorden og gå i fosterstilling og lægge sig på maven, fordi den vil helst have fat i ens bløde forside. Det er nemmere at komme ind der. Og så bliver man liggende, og så vil den forsøge at vende en rundt. Og så har man selvfølgelig et problem. Men det er en meget vigtig ting at være mentalt indstillet på. Men ud over det, så skal man elske bjørne selvfølgelig, fordi det er elskværdigt. De er ikke interesseret i at gnaske i en gammel tysker, som vi har lavet mange jokes på. Og så de spiser friske grøntsager, og de spiser fisk. Og så om vinteren i en nødsituation, så spiser de døde dyr også. Vi havde et tilfælde, og det skal man også være forberedt på, at der var en voksen ungbjørn. De bliver jo 4 år hos deres mor, så når de bliver 3-4 år gamle, så bliver det nogle rigtige hooligans, som godt kan kreere en farlig situation. Så der var det sådan en hooligan, der kom galopperende hen imod os, fuld galop. Vi stod med vores stativer og teleobjektiv og det hele, og så kommer der sådan en bjørn galopperende, og den er stor. Og hvad gør man? Man bliver stående. Så standsede den op 2 meter foran os, og kunne ikke forstå, hvorfor vi ikke løb.
Fordi hvis vi var løbet, så var den løbet efter os, og så skal den lige daske til os. Og det er usundt. Jeg tror stadigvæk på, at man først og fremmest skal være dybt fascineret af et bestemt tema, og så sætte sig ind i det, og så gøre sig dygtig, og så begynde at arbejde med det. Fordi jeg tror, det udgangspunktet, det er vigtigt, at man har hele hjertet med, og sjælen og det hele til at gå ind i en opgave, så er det egentlig ligegyldigt, hvad det er. Når man så laver noget, så er det, at man de hjertevibrationer, eller hjerteblod, eller man skal kalde det, man har puttet ind i det, det stråler også ud af det arbejde, man laver. De forplanter sig. På en eller anden måde bliver de genkendt af folk, som ser det, man har fotograferet. Efter den første sommer i Alaska, blev jeg så forelsket i den vildmark og bjørnene, at jeg kom igen næste sommer. Og så gjorde jeg så 7 sommer i træk. Og til sidst stod jeg med 17.000 lysbilleder, som jeg viste til mine venner, og som sagde, jamen, har du da ikke tænkt på at bruge det til et eller andet? Og undervejs har tanken strejfet mig, men det var bjørnene, jeg kom for, og den fascination, der var ude i den vidunderlige, storslåede natur, som Alaska er. Og så stod med de mange billeder. Så jeg gik op til Gyldendal og viste dem nogle billeder. Jeg havde ikke nogen tekst, eller noget. Jeg havde bare nogle billeder og en idé om, man kunne måske lave en billedbog ud af det. Og så kiggede de på billederne, og så skrev de en check til mig som forudbetaling, og sagde til mig, nu går du hjem og skriver den bog. Laver den bog i en fart, fordi den skal være ud til jul. Og den skal være med til bogmessen i Frankfurt. Og som sagt var det min allerførste bog. Og så kom den på messen i Frankfurt. Så blev den købt af 12 forskellige lande, og endte med at blive trykt i Portugal i 50.000 eksemplarer og oversat til 12 sprog. Så det kunne jeg jo ikke ane noget om, men det blev det til. Og det vil sige, at man kan ikke gå ud og lave en bestseller. Man kan bare være heldig og konstatere bagefter, at den bog, man har lavet, er blevet til en bestseller, ikke sandt? I dag er det sådan, at jeg har mit eget forlag. Jeg har udgivet min sidste bog, som også er blevet positivt modtaget. Jeg har lige fået den genoptrykt. Det er en bog om flyvning, om mit liv, og som pilot. Og jeg har altid fotograferet hele mit liv, også parallelt til at være pilot. Men det foregår jo på en helt anden måde. Nu har vi nettet. Det var der ikke dengang. Og som sagt, så kunne man dengang bare være op til Gyldendal og snakke. Jeg vil gerne snakke med en redaktør. Det fik man lov til. Og så gik man derfra, i mit tilfælde, med en check i hånden, og skulle lave en bog. Altså normalt er det lidt anderledes, at man kommer med et manuskript, som bliver læst af forlaget og fået godkendt. Jeg synes, det hele var lidt bagvendt, så jeg var jo helt klar over, at nu skulle jeg være både rig og berømt. Dengang kunne man ikke bare drøne nogle billeder af, fordi der var kun 36 billeder på en rullet film. I dag kan man jo køre med motor, og så tager 1000 billeder, og så ender op med 4 billeder, der dur. Og det gør ikke noget, fordi det koster det samme. Jeg fotograferer mest hurtigt flyvende objekter. Altså, bortset fra flyvemaskiner, så er det hovedsageligt fugle med teleobjektiv, med håndholdt teleobjektiv på 500 mm. Og hvor man ude ved bjørnene, der kunne man have sit kamera stående på stativ. Der var god tid, og så havde man et andet eller tredje kamera med nogle vidvinkel eller kortere linser med, fordi nogle gange kom de så tæt på, at man ikke kunne stille skarpt med et teleobjektiv. At det var simpelthen for tæt på.
Min livslang fascination af bjørne, den startede faktisk under 2. verdenskrig, hvor jeg var en lille dreng i Tyskland og boede i Kiel, som blev heftigt bombet, og hvor jeg så mistede min bamse under en bombenat. Og det var så en lignende bamse som den her. Den havde cirka den størrelse, fordi jeg fik den jo aldrig igen, fordi den druknede jo i en dynge af mursten og ting og sagde, at det 4 etages høje hus. Den forsvandt i, så det var min på det tidspunkt allerbedste ven. Og når man mister sådan en, så ejer man ham for altid, som Sandemose siger, evigt ejes kun det tabte. SDF siger tak til Dieter Betz, fordi han sagde ja til at dele sin viden og store erfaring med os. Hvis I har interesse i at høre mere, så kontakt Dieter for muligheden for foredrag eller workshop på info@betz.dk.